Jeg er lige blevet far til en lille bidreng her for et stykke tid siden. Tak skal I have. Nå jo. Min kone blev lidt sur, da jeg sagde det til hende. Så sad jeg ikke lige frem med sådan her. Undskyld, hvad siger du? Nej, det er hende. Det var... Men det er meget skægt, at nogen af jer, der er små børn. Det er helt vildt. Han smiler hele tiden. Han er altid glad. Han smiler og sager, når han ligger ved brystet. Det er ligesom, om man siger til mig, hey far, se hvad du ikke får de næste 9 måneder. Hey, en mere. Og man ved bare, hvis han kunne sige noget til mig, så har han sagt noget i retning af, at når du får de her bryster tilbage, så er det på lange tavlige rævesnuder. Ej, det er okay. Så lange bliver de heller. Jeg har en datter på 4, jeg ved, hvor lang sådan noget kan blive. Det er okay. Det er fint. Nu. Jeg har bare fundet ud af en ting med mig og børn. Jeg styrer ikke børn. Jeg kan ikke børn. Jeg kan godt lide børn, og jeg synes, det er helt vildt. Men jeg kan ikke styre det. Det kan jeg ikke. Jeg kan ikke sætte mig respekt. Jeg kan stå ned i min datters børnehave og sige, så skat, så er det hjem. Så er der ikke mere børnehave for i dag. Nej. Jamen altså. Vil det godt være sødt, kom? Lige så. Hjem nu. Jamen, det er rigtigt. Så kan man bare sige, nej, jeg skal hjem nu her. Jeg leger Langlandsfestival. Så må jeg pænt stå og vente. I 4 dage, altså. Og børn, de roder jo som sindssyge, altså. De er jo små, bitte al-Qaida-terrorister. Det er det. Løber ind i stuen. Ah, jihad! Og så er der bare legetøj overalt. Og børnebøger. Børnebøger i øjeblikket. Altså, min søn får, altså, han får 1 milliard bøger. Og det er sådan nogle billedbøger til helt små. Og det er jo fint nok. Så kan man sige, hey skat, det er en bold. Så ser en bold ud. Ja. Det her, det er et skib. Så ser et skib ud. Et brønddæksel. Hvorfor et brønddæksel? Et brønddæksel. Hvornår børn under 1 år brug for at vide, hvordan en brønddæksel ser ud? Men jeg forstår det ikke. Se her, skat, så dækker på kravlet ud af din barnevogn, og du ser sådan et her, der mangler. Så falder du altså i. Jamen, så skal man ikke stoppe der. Så skal man sikkert gå hele vejen. Se her, skat, det er torturkammer. Det er et voldsoffer. Det er satan. Nej, det skulle han da tage sig krone. Undskyld. Du kan bo. Det spiller bare ikke. Det gør det ikke. Så sidder man med min 4-årige datter. Der er det sådan lidt mere Totte Malene. Er nogen af jer, der læser Totte Malene-bøgerne? Du ved, hvad der sker i dem. Man ikke rykke noget. Jeg har hørt, der er en 7'er på vej, så... Og lige lidt igen. Men det er sådan noget super pædagogisk lort. Der skal ikke gøres forskel på noget. Her er Totte og Malene. Totte og Malene er ens. Men når Totte og Malene tager tøjet af, så er de ikke ens mere. Totte har en tissemand, han kan tisse med. Malene har en revne. En revne? Hvad fanden er det for noget at bruge? Jeg blev helt befippet og sagde, jamen skat, det er fordi det er... jeg skal forklare det helt ærligt. Revne? Tøs, er der nogen af jer, der bruger ordet revne? Nej vel? Selvom hun er den ledeste veninde i verden. Jamen helt ærligt. Og fyre, der er ikke nogen af jer, der sidder en fredag aften og tænker, hold kæft, jeg skal ud af noget revne i aften, mand. Hvad? Jamen vi skal lige blive enige om, kan vi bruge det ord? Kan vi bruge ordet? Altså, om vi fyre, vi skal have kondomer med eller spartelmasse? Nu må vi lige... Hvad er du glad for at se mig? Nå, det skulle sgu da pulle fylder for helvede. Og en hel tube, så kører vi.